Ja, Ringsted Harmonika Klub vil også byde jer alle sammen velkommen. Og håber på, at vi får et par timer her rigtig hyggeligt, og I nyder musikken. Og vi har i hvert fald øvet meget på det. Så, vi prøver den første. Og den hedder Rosa på dag. Det er Eva Taube, der har lavet den melodi. I fleste af jer kender den sikkert, så I må meget gerne nøje med på det. Eller danse, eller hvad I nu har lyst til.